Velkommen til den her video i variabel sammenhæng. I den her video skal vi se på tre ting. For det første skal vi se på, hvad det vil sige at opstille et udtryk for y som funktion af x. Vi skal se på, hvordan vi kan benytte dette opstillede udtryk til at opskrive et udtryk for et areal. Det kunne også have været et rumfang, men i det her tilfælde er det et areal. Og til slut så skal vi se på, hvordan vi optimerer på det her udtryk. Det gør vi ved hjælp af differentialregning, men det skal vi se mere om i den her video. Lad os starte med opgave A. I opgave A skal vi opstille et udtryk for y som funktion af x. Vi har nogle oplysninger heroppe, og det er dem, vi skal bruge. Vi har et stykke papir, og det er også det, vi ser en tegning af her. Der er en top- og en bundmargen, som vi kender det, og der er en højre- og en venstremargen. Vi får angivet nogle længder i teksten. Dem skal vi ikke umiddelbart bruge. Vi får videre bredden af papiret x, det vil altså sige, at det er hele det stykke hernede, der er x. Og hele højden her, det er så y. Men vi får den interessante oplysning, at omkredsen af papiret er 100 cm. Og det betyder altså, at vi kan tage de 100 cm, og dem kan vi så sige, det må være lige med x plus y plus x plus y. Altså den side, plus den side, plus den side og plus den side. Så papiret har fire sider, og vi ved nu, at summen af alle fire sider er 100. I det udtryk her, der skal vi så isolere y. Og det kan vi gøre, enten kan vi gøre det i hovedet, eller også kan vi gøre det ved hjælp af en kommando. Hvis vi gerne vil gøre det ved hjælp af en kommando, så skal vi bruge kommandoen solve. Så vi har altså vores ligning her, 100 er lige med x plus y plus x plus y, og det vil vi gerne have isoleret af det y. Så der kan vi skrive komma y. Og så får vi vores udtryk hernede. Så vi kan altså nu konkludere, y kan opskrives som at y er lige med 50 minus x, eller minus x plus 50, alt afhængig af, hvad man har lyst til. Så det var opgave A. Nu har vi simpelthen opskrevet y som en funktion af x, og det vil altså sige, at vi har opskrevet et udtryk, hvor i både x og y indgår, og så har vi isoleret y. Opgave B, der skal vi opstille et udtryk for arealet af området på papiret, der kan være tekst på. Det er altså det område, vi ser herinde. Det, som ikke er magner. Og det skal opskrives udelukkende som en funktion af x. Lad os starte med at se, hvordan kan vi regne det her areal ud. Vi må tage x hele bredden minus højre og venstre magen gange y minus top- og bundmagen. Så kan jeg skrive arealet af området til tekst. Er, og så skriver vi her, arealet er lige med x, og så skulle vi trække højre og venstre magen fra. Og hvad var de? Det kunne vi se heroppe. Højre magen er 8, og venstre magen er 3. Så vi siger minus 8 minus 3. Der var lige et minus for meget. Så det var altså bredden af området. Det er altså den bredde, vi har her. Så skal vi så gange med det stykke her. Og det stykke her, det er så y minus top- og bundmagen, som begge var 3. Det stod heroppe. Top- og bundmagen er 3 cm. Så nu har jeg opstillet her et udtryk for arealet. Men arealet her er både udtrykt i x og y. Nu kan vi så bruge, at vi ved, at y er lige med 50 minus x. Det kan vi indsætte hernede, og på den måde så får vi arealet opskrevet som en funktion af x og kun x. Så vi skriver så arealet er så lige med, og nu er det en funktion. Så den er så lige med x minus 11 gange, og så skulle vi sige 50 minus x. Det var så i stedet for y. Og det her, der skulle vi så sige minus 6. Og det var altså fordi der står y minus 6 her.
Så der har vi så vores areal. Det her, det kan man godt få Maple til at regne ud, eller gange de her parenteser ud, og det kan man gøre ved kommandoen expand. Så expand, og så kan vi tage det her udtryk her. Sådan. Så her har vi altså et udtryk for det samlede areal. Og når vi har det, så er det næste, vi kan gøre. Det var så løsningen på den her opgave. Det skal vi lige konkludere på. Arealet kan udregnes med udtrykket. Så skriver vi det udtrykket op. A af x lige med. Og så kan vi have det her. Så det var det. Som det sidste, så skal vi så optimere. Og hvad betyder det? Jamen lad os lige prøve en gang. Det første, der er smart at gøre, det er at få defineret denne her funktion som en funktion. Sådan. Så kan vi nemlig, nu kan vi nemlig begynde at lave for eksempel et plot. Så vi kan nu plotte a af x for x værende fra 0 til. Og hvad giver mening her? Ja, altså x kan jo ikke være mere end 100. Så lad os prøve at starte der og så zoome ind. Vi kan se her, det interessante område her, det er, lad os nøjes med at gå op til 50. Sådan. Så her kan vi altså se, hvad arealet af tekstområdet er. Og vi kan selvfølgelig gøre, at x bliver så lille, at der kun er magner tilbage, og så er der selvfølgelig ingen plads tilbage. Det kan også være, at x bliver så stor, at der ikke er nogen magner tilbage i y's retning. Så de her yderpunkter her repræsenterer altså steder, hvor magen fylder hele papiret. Men det vi er interesseret i, det er, hvornår det er størst muligt, og det kan vi se, det er det et eller andet sted her omkring. Og for at gøre det, så kan vi sige solve a mærke af x lige med 0. Altså, hvornår har den en vandret tangent? Og det har den så der i 55 halve. Hvis vi sætter et punktum, så får vi så, at den skal være 27,5. Så det er altså så vores størrelse for x, for at området bliver størst muligt. Og det er så konklusionen på vores sidste opgave her. Jeg kan lige skrive ned. Arealet af tekst. Hovedet er 27,5 cm, og y er lige med. Og hvad er y lige med? Vi har jo den her fantastiske formel, y er 50 minus x. Så det eneste, vi mangler for at kunne regne y ud, det er, at vi mangler at kunne sige 50 minus 27,5. Så y er 22,5. Sådan. Og det var den opgave.